Hej YouTube! Det her er til spastiske Bamser, der går berserk. Ja, vi kan faktisk godt lide knæp. Og vi tisser i vores bukser hele tiden. Og det er dejligt. Vi elsker det. Nå, men YouTube, jeg er kanin Benny. Og det der er det flyvende frø. Og jeg ved ikke, hvad han hedder. Det ved jeg sådan set heller ikke. Nå, men lad os komme i gang med den krig, der vi skulle lave. Ja, så Anders, prøv lige at flytte Anders, så ser vi lige. Herovre sidder den kæmpe bjørn. Ja, hun. Hej på den. Hun er det. Han sidder herovre med en pistol. Men så kommer ham der kaninen Benny. Ja, stop med det. Kaninen Benny kommer her. Og så kommer han. Nu skal Hitler dø. Nu skal Hitler dø. What the fuck? Vi ses, YouTube. Og held og lykke med næste gang i Hitler for groft unge.